Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Søger du en simpel og stærk maskine, så sidder jeg her med Faf Smarter 140. Perfekt til nybegyndere, perfekt til konfirmander, drenge og piger, der vil sy og redesigne deres tøj selv. Maskinen har super mange muligheder. Se nogle af dem her.